Godmorgen, eller det ved jeg ikke, men jeg kan sige, det er lidt sent på dagen faktisk efterhånden. Jeg har egentlig været oppe i noget tid, men det sniger her meget udenfor. Prøv lige at overveje det her. What? Altså, hvorfor er det Danmark lige pludselig skal have så dårligt vejr? Jeg forstår det ikke. Vi gik fra at være i vintermåneden, hvor der var sådan forholdsvis godt vejr, til vi lige pludselig kom til, at vi nærmer os sommer. Altså, vi nærmer os det overhovedet ikke faktisk. Der går noget tid nu. Men altså, det er nu, det begynder at være rigtig koldt. Jeg forstår det ikke. Jeg har ikke så mange planer for den her video her. Og med det sagt, altså jo, der er planer for den her video. Men det er ikke sådan fastlagt planer på den måde. Vi skal selvfølgelig åbne noget Pokémon, fordi det er Pokémon-kanalen, så selvfølgelig skal vi det. Jeg har ikke ret meget herhjemme lige nu, og det er derfor, at vi altså i dag skal ud og se på en masse Pokémon. Jeg har for nylig købt noget, som jeg tænker, at vi lige kan gå ind og kigge på. Lige et øjeblik. Ja, nu står jeg inde i Pokémon-rummet. Ej, jeg har stadig gået op efter sidst. Men altså, og der flyder bare de her ting. Altså dem, der åbner Pokémon, ikke? I ved, hvad det her struggle er. Det der med, at man har så pokkers mange ting, ja, som man lige har åbnet, og så ligger der bare affald ud på jorden. Det er nederen. Jeg skal bare have lagt det op i sådan en pose, jeg har herovre. Men det er faktisk lidt specielt, for jeg har aldrig nogensinde åbnet noget af det her før. Det er Pikachu. Se, vi skal simpelthen åbne den her Celebrations, Special Collection. Man får en masse seje Pikachu-kort, og til jer, der ikke ved det, så har jeg jo altså en Pikachu-samling lige herovre. Det er faktisk begyndt at se ret nice ud, synes jeg. Prøv at overveje det engang. Vi kan lige starte fra en ende af. Her har vi lige den her flotte Pikachu, som vi åbnede i en video med Husum. Vi har lidt almindelige Pichu og Pikachu-kort. Så har vi den åbner vi også med Husum. Virkelig flot kort faktisk. Og lidt flere kort. Og så hernede, så har jeg min Van Gogh i PSA 10, og jeg har min Captain Pikachu PSA 10, og mit lille Pikachu badge, som jeg fik af Kevin i tidligere video. Jeg kan ikke huske, hvilken video det var faktisk. Endnu en Van Gogh i PSA 10, og så kørt videre. Så har jeg egentlig ikke så meget andet. Så har jeg lidt bamser. Men jeg synes, det er ret sejt. Nå, så har jeg Pokémon Day. Pokémon Day, den er jeg nødt til at gemme. Ja, de er altså ret seje. De er lige kommet ud næsten. Men anyways, jeg tænker, vi skal have åbnet den her Special Collection, hedder det så. Så lad os lige få sat op til det. Sådan der. Okay, jeg tænker altså bare, at vi kører et kamera, fordi det er bare vlog i dag. Så lad os prøve at rippe den her åben. Jeg aner altså ikke, hvordan det lige fungerer med dem her. Jeg ved ikke engang, hvad der er i sådan rigtigt. Jeg har egentlig bare købt den, fordi jeg synes, det så seje ud. Alene bare for, at vi skulle åbne den på en video. Jeg vidste ikke, hvilken video. Men det passer jo fint til i dag, når det er, vi alligevel bare vlogger. Der er faktisk nogle nice promokort med. Lad os lige prøve at få dem ud her engang. Det skal slippes med det samme. Det er i hvert fald helt sikkert, fordi at, det er nogle nice Pikachu-kort, det her. Og jeg kan godt have dem stående i kollektionen. De her Pikachu-kort, det er sådan nogle, der hænger sammen. Så det vil sige, at når man stiller dem ved siden af hinanden, så Pikachu-kortet bliver til et stort. Det kan det i hvert fald blive til, hvis man sætter dem. Og det synes jeg er ret sejt. Så det kunne jeg godt bruge op til Pikachu-kollektionen, hvis jeg lige hurtigt får gjort plads til det deroppe. Jeg kan faktisk næsten lige prøve at vise jer det engang. Så prøv at se. Så passer de ligesom sammen, hvis man sætter dem sådan der op ad hinanden. Det er meget nice Pikachu-kort egentlig. Jeg synes, det er virkelig cool. Det gemmer jeg lige hurtigt, og det var egentlig derfor, jeg købte pakken nærmest. Det var på grund af dem der. Og så også den her. Den er også bare voldsej. Jeg ved ikke, om man kan fornemme den. Der er ret meget lys på mig lige nu. Ja, den er cool i hvert fald. Det er bare et stort Pikachu-kort. Den minder lidt om det andet faktisk. Jeg tror faktisk, det er det samme, men bare som et stort kort. Det er cool. Oh my god, jeg synes, jeg har aldrig åbnet Celebrations før. Det her bliver lidt spændende. Anyways, lad os starte med det, der ikke er Celebrations. Vi har en Sword and Shield Battle Styles. Den er virkelig cool, den pakke. Så har vi en Sword and Shield Darkness Ablaze. Lad os starte med Darkness Ablaze. Altså, jeg kender ikke de her pakker her. Jeg ved ikke, hvad Top Chase... det var nemt at åbne. Bare nemt at åbne. Men jeg ved ikke, hvad Top Chase er, så det bliver spændende at se. Nu kommer jeg til at hive flere kort væk på en gang. Jeg er ikke vant til at åbne kort sådan her. Men en gang skal jo være den første, ikke? Lad os prøve at se. Der var simpelthen ingen puls overhovedet. Okay, fint. Det var lidt wake faktisk. Nå, der er også det her Pikachu-kort. Det er faktisk også ret sejt. Det er Professor Burnett. 25 års. Lad os åbne den anden, der hedder Battle Styles. Den tror jeg altså også er meget nice. Hvad sker der for, at de er så nemmere at rip dem her? De går bare direkte op. Okay, altså første kort, jeg ser lige her. Det er Seps yndlings-Pokémon. Det er lige før, jeg skulle give den til ham. Cubone. Jeg ved ikke, om han har det kort i forvejen egentlig. Energy. Og en anden Pokémon. Jeg kan ikke se det herfra. Det er det problemet ved, at man sidder med et kamera. Jeg kan ikke holde styr på kortene, mens jeg åbner. Men så må I holde styr for mig. Bronzong. Okay, og så er den der Octillery. Ikke sådan super sej puls. Men hey, vi vil også bare gerne have det i Celebrations. Det kunne være det seje. Jeg tænker altså lige, vi går all in her. Jeg tænker, at jeg åbner lige alle pakkerne. Og så kører vi det hele igennem på en gang, fordi det er sjovere. Okay, der er altså mange kort her. Jeg tænker bare, at vi kører dem igennem. Jeg skal lige have det her væk. Anyways, lad os prøve at se. Jeg skal lige ud af kameraet. Der. Jeg kommer til at tage 2 væk. Vent, vi fik lidt hollow. Hvad? Syg nok. Blastoise hollow. Den gemmer jeg lige hurtigt, fordi den kunne godt være penge værd. Det ved jeg ikke. Det er da i hvert fald sjovt at have. Okay, så er der kodekort der. Okay, Professor's Research. Damn, det er cool. Okay, det er virkelig cool. Det var et pull lige der. Okay, en hollow her. Virkelig flot kort.
Fortsætter den? Er der pull? Det er der i hvert fald. Flying. Det er min yndlingskort. Nej, der er no way. Jeg har overvejet at købe den her flere gange. Nej, hvor sejt. Okay, det er jeg faktisk virkelig, virkelig glad for, at jeg lige får der. Det er jeg virkelig glad for. Så har vi her Ho-Oh i Hollow. Vi har den der. Og den der. Og den der. Okay. Så der var faktisk den eneste pakke, der ikke var puls i. Det var den sidste pakke, vi åbnede. Jeg føler faktisk, det var rimelig god pull rate, det der. Jeg skal have Flying Pikachu med det samme i en sleeve. Jeg lægger den også i en toploader, det er nødt til. Det vil sige, nej, vent, der var faktisk ikke puls i 2 af dem. Fordi det første var selvfølgelig ikke et pull, det var bare Blastoise-kort. Jeg kan godt se, hvad det er værd alligevel. Fordi det Blastoise-kort ser voldfedt ud. Jeg forstår ikke, hvis det ikke er noget værd. Altså lige før jeg bare sleever det alligevel. Selv hvis det ikke er noget værd. Okay. Okay. Det er så 100 kroner værd i ungraded. What? Nej, jeg troede ikke engang, det var et pull. Ej, hvad sker der for det? Jeg tror, de her kort skal alle sammen tjekkes igennem. Jeg vil også gerne se Flying Pikachu. Hvad er den værd? Det er da kun 15 kroner. Hvordan er mit Blastoise-kort så meget værd? Okay, det er virkelig et sejt kort også. Altså, det var også det, jeg mente, da jeg åbnede det. Jeg synes virkelig, det var et fedt kort med det samme. Og så har vi Professors Research til 12 kroner. Mit Blastoise-kort var simpelthen det bedste pull i dagens video. Okay, jeg skal simpelthen... Eller i den her pack-opening her. Vi skal selvfølgelig videre. Vi skal vlog. Vi er på vlogging game i dag. Sindssygt Blastoise-kort. What? For sejt. Okay, det tager jeg gerne med mig. Anyways, jeg tænker, at vi skal ud og køre en tur, fordi at, jeg har ikke mere Pokémon, og ja, det ved jeg ikke. Vi skal ud og købe noget Pokémon i hvert fald. Det blæser altså en del lige nu, men tanken er, at jeg skal tage hele vejen til Kolding, fordi jeg tænkte at tage Kids Cool Shop, alene bare for at kigge på kort. Og efter det, så skal jeg lige forbi Geek, fordi jeg mangler at aflevere sådan en her. Det er altså en mikrofon, jeg har købt til David, fordi at, ja, vi fik anbefalet mikrofonen, og så var det lidt nemmere at lave samme bestilling. Så jeg tager en tur til Geek, tænker jeg. Lad os da bare lige komme ind i bilen. Okay, det er seriøst nøj. Jeg har lige sat mig ind i bilen. Det jeg finder ud af, det er, at jeg tror måske, jeg er kommet til at trykke på en knap på fjernbetjeningen, mens jeg har været indenfor. Og det har gjort, at alle vinduerne var rullet ned. Så de synes bare stod åbne hele natten. Jeg tror sidst jeg var ude at køre, det var i går aftes. Så at de har stået åbne meget længe. At det er jo så ikke helt smart. Men altså. Men anyways, jeg tænker at køre afsted, og så kører vi mod Kids Cool Shop først. Måske Geek først. Det ved jeg ikke, hvad giver mening. Men ja, jeg tænker i hvert fald at tage afsted, og så finder vi ud af, hvad vi gør. Jeg er nu ankommet til Kolding Storcenter, og jeg tænker egentlig bare at gå ind og prøve at se, om jeg kan finde noget Pokémon. Jeg kan dog desværre ikke lige tage kamera med. Jeg filmer på et ret stort kamera, og det er lidt voldsomt at gå rundt med det inde i centret. Og samtidig så skal man også søge optagelsestilladelse. Hold da op, jeg kan ikke tale i dag. Nej, men jeg tænker at gå ind og finde en masse Pokémon, og så kommer jeg tilbage, og så viser jeg lige, hvad jeg får købt, hvis jeg finder noget. Det kan godt være, jeg ikke finder noget. Så tager jeg BR, hvis jeg ikke finder noget. Det finder vi ud af. Anyways, lad os komme indenfor. De havde næsten ingen Pokémon-kort derinde, hvilket var mega ærgerligt. Til gengæld var der mega mange af jer derude, der kom op og sagde hej til mig, og det synes jeg er mega cool. Så tak til jer, der kom op. Det er mega hyggeligt. Ja, så tænker jeg, at turen måske skal gå videre direkte til Geek. Jeg mener, at Geek er begyndt at have lidt Pokémon, uden at være helt sikker. Måske de har noget derovre, så vi kan få lov til at åbne, eller købe, eller whatever. Jeg finder ud af det. Jeg tænker i hvert fald at tage det over nu, så kan jeg også lige aflevere det der til David. Og så fik jeg også købt tusser, fordi til autografkort. Det mangler vi seriøst. Det mangler vi ikke. Det mangler jeg at skrive, fordi det tager en evighed at skrive. Og jeg beklager til jer, der ikke har fået autografkort med i ordre og sådan noget. Men det tager så lang tid at skrive. Jeg tror ikke, I forstår det. Jeg skal sidde og bruge 8 timer på at skrive i streg, for at skrive autografkort nok. Så ja, vi tager afsted til Geek nu, og så ser vi, hvad der sker. Vi er ankommet til Geek, og Ronny. Ja, mystery boxes. Pokémon mystery boxes. Du skal bare ikke sige det til noget. Jeg skal ikke sige det til noget. Nej, vi har ikke ret mange. Nej, det er rigtigt. Der er faktisk næsten ingen på lager mere. Men kan vi prøve at åbne noget, eller hvad? Skal vi se, hvad vi har? Ja. Jeg tror måske, vi har nogle. Jeg skal bare lige have sådan her, fordi de er solgt næsten alle sammen, så... Okay, det er sindssygt. Jeg skal lige have trukket dem fra, vi har på lør. Jeg tror, den ene, der har vi ikke særlig mange tilbage af. Altså, jeg glæder mig lidt, men det er fordi Cool Shop havde ingenting. Jeg synes, det er lidt sygt. Jeg har taget hele vejen til Kolding for at besøge Kids Cool Shop over i Kolding Storcenter. Købte du ikke noget? Men de havde ikke noget. Sagde du, de havde 3 pakker? Men det var jo sådan nogle, det var mega dyrt. Totalt overpriced, og så var det sådan en enkelt kort, de havde. Det kan jo ikke bruge til noget. Okay, vi gemmer væk. Man må ikke vide, hvor de er henne. Nej, okay, vi kigger ned. Vil du selv vælge en af dem? Okay, det kan jeg godt. Det er de store, dem her. Okay. De koster 50 euro. Nej, 30. Nej, de er små. Det er den der. Den tager vi. Det er sindssygt. Var der en stor en også? Ja. Okay. Altså, jeg tænker bare at åbne det hele. Der er mange af dem. Dem har vi 16 af tilbage. Okay, men det er den der, det hele ligger i. Det er den der, det gode er i. Er det det? Ja. Den der? Den der lige der, ja. Den laver også nederst, jo. Ja, lige præcis. Det er derfor. Måske. Jamen altså, der er 2 bokse. Du kan godt se det. Vi er enige om, vi starter med den lille. Starter du med en lille? Gør vi ikke det? Okay, nu får den. Skal vi starte med den her? Vis frem. Altså, den synes jeg, mener jeg ikke var med i vores, den vi åbnede. Jeg synes, den her det er sej. aluminium drikkedunk. Ja. Prøv at se det her.
Den tror jeg faktisk ikke var med i vores. Det er alle starter-Pokémons'ene. Det er jo de gode Pokémons. De gode gamle. Vi gemmer dem her, fordi det er... Og ja, det her det er bare sleeves. Oj. Det fik vi også med. Bare en pakke med sleeves. Det er sejt. Så er der sådan silhuetter af alle de Pokémons. Det er ret cool. Okay, der er faktisk noget anderledes. Altså, nu ved jeg i hvert fald, at de her bokser er de forskellige. Okay. Fordi at den her, det har vi ikke fået med. Dem kan man købe rundt i butikkerne. Ja, vi fik sådan nogle pokeballs med. Og de er dyre, dem der. Jeg aner ikke, hvad de koster. Jeg mener... Jeg synes, der stod priser på dem, vi fik sidst. Nej, sådan, jeg mener, det er over 80 kroner, i hvert fald, hvis du går ned og køber dem i Føtex eller sådan noget. Battle Pack. Men altså, vi fik sådan nogle, ligesom sådan nogle kopi af Lego pokeballs, hvor der så var nogle ting inde i. Sejt. Så. Jeg så også lige, der kommer sådan nogle kopi Lego Pikachu. Pikachu cap. Og hvorfor Pikachu? Der var den. Måske lidt mere sådan børnevenlig. Den er sej til at have som display i et rum. Displayer. Kan man ikke have en kasket som display? Er det det, du siger? Det ved jeg da ikke, altså. Men jeg går ikke med kasket. Og jeg gør jeg heller ikke. Det jeg tror, jeg har én kasket. Okay. Og den har jeg faktisk ikke engang som display. Den ligger bare i sådan mit tøjart. Det er også lidt mærkeligt, når du har én kasket og så har den som display. Hvor skulle du have den henne? En t-shirt! En t-shirt! Nu er den tom. Hvad størrelse er det her? Så her. Large. Det er måske lige din størrelse. Jeg kan faktisk godt passe den, tror jeg. Altså, vi har fået en small og en extra large. Okay. Så. Altså, jeg bruger large, extra large. Den er faktisk ret sej. Jeg synes lige... Jeg skal lige have lov til at se den. Så er der simpelthen bare en Bulbasaur og en Charmander og en Squirtle på. Den er sej. Altså, skal vi prøve, inden vi overhovedet kigger på kortene og regne sammen? For kortene, det er ikke sikkert, det er noget værd jo. Men altså, hvad er der for her, mon? Altså, den her 80 en kroner. t-shirt. En aludrikkedung, er det ikke 80 kroner Det måske? tror jeg. Der står Det ikke her, det er også... Jeg vil faktisk gerne se, hvad de der koster. Jeg skal lige prøve at søge på dem, fordi jeg mener, de er selv rundt i alle butikkerne lige nu. Den her, der står 10 euro, så det er også 80 kroner. 80 kroner, det er 8... Eller nej, det er 70 kroner. Vi siger også 70 her, så er det så 140 kroner. Og vi skal tænke på boksen. Den koster kun 229, tror jeg det er. 229 koster boksen. Okay, det er sindssygt nok. Og vi har altså prøv at se, der er dem der med 4 Pokémons i. Battle figure tingene. De koster 150 kroner. Så den er det, lad os sige 70. 70. Det er 210 kroner. David han siger, at de der sleeves, de er ingenting værd. Det er noget man... Nej, de er 5 kroner. 5 kroner ish. Ja. Sælger folk den til. Og hvad en t-shirt? Også 70. Så hvis vi bare siger 70, det er også billigt selv for en t-shirt. Ja, det er det. 70. Så har den betalt sig hjem jo. Så er det altså, 7, 14, 21. Det er 280 kroner. Så vi har fået for 280 kroner og gav 229, og vi har stadigvæk... Vi har stadig alle kortene tilbage. Det ser så mærkeligt ud, når det er på tysk. Alt er mærkeligt på tysk. Ja, det er det bare. Det ser bare så mærkeligt ud, når det er på tysk, det her. Jeg ved ikke, om nogen af jer samler på tyske kort. Det gør jeg ikke. Men fik vi lige en Umbreon? Sejt. Hvad hed Umbreon overhovedet? Det ved jeg ikke. Der er sådan nogle meget mærkelige navne. Okay, det er jo kun basic kort jo. Men alligevel. Men det er kort. Ja, det er det. Altså i teorien har de kort været gratis. Ja, for alt det andet har haft mere værdi end boksen. Det er sindssygt nok. Jamen altså, kan vi gøre det samme igen på den store? Jeg tænker, vi gør det bedre på den store. Så er en mystery box. Okay, det er sygt det her. Det er sygt. Det er de Pokeballs der. Nej, hvor sejt. Men det er anderledes. Det er ikke de samme, som vi har åbnet. Okay, jeg skal lige vise det her frem. Der er simpelthen 2 Pokeballs, og der er en Charmander på og sådan noget. Det er Lego-agtigt. Det er Lego-agtigt oppe i toppen der. Jamen, det er ikke Lego. Nej, men det er ret sejt alligevel. Ja. Man kan bygge på det, hvis man har Lego-klodser. Det tror jeg faktisk godt, fordi det er det, der hedder Mega. De har det også i BR og alt sådan noget. Ja. Men jeg ved ikke engang, hvad sådan en her koster. Der er 40 Lego-blocks i, står der. Eller 40 Mega-blocks, eller hvad det er. Altså, jeg synes faktisk, det er en god deal, det her. Der er godt nok mange sleeves her, og det her det er helt clean sleeves. Den er fed. Så hvis du skal have noget kakao eller kaffe, så har du bare lige en Pokémon-kaffe. En Pokémon-kaffe? Ja. Man kunne også tage en Shadys kaffekop. Det kan man også, hvis man har lyst. Det kunne man have sig reklame. Den skal vi lige se, den her. Den er fed. Prøv lige at overveje, hvor sejt det er. Det koster 5 euro, står der. Så hvad er det? Det er 40. Ja, 40. Det er nemmere at regne med 40. Så er vi bare gode på noget af det andet. Skal vi vise den der frem? Jeg vil næsten lige åbne den før det... Kom så. Sådan der. Han har kræfter til at åbne den. Det havde jeg. Den er sej. Er den... Jeg har faktisk fik at vide, dengang vi åbnede den, vi fik. Jeg ved ikke engang, hvad det var for en. Men at du samlede på. Jamen, altså, jeg har jo... Det er jo Squishmallows, altså det er de dyre, dem Jamen, der. jeg elsker Squishmallows. Så det er de dyre af dem her. Det er ikke bare sådan de standarde. Og alt er jo også licensieret, så det er ikke bare fake Pokémon, der er i. Ej, det er fedt. Det er også en syg t-shirt, det der. Det er da også large. Og jeg er tvivl med den størrelse. Jeg ved, de store der kan godt koste... altså, jeg mener... De helt store koster over 400 kroner. Det er altså ret sindssygt. Står ikke noget på den. Er det ikke den der? 1 til 1. 233 kroner. Og så den her, den koster måske 70. Ja. Så 300 kroner. Den her 40 med dem her i, for de koster en 5'er, så passer det. Ja. Så er vi på 340 kroner, og boksen koster 350 for dig. Og så er der også lige en t-shirt. Og så er der lige en t-shirt oveni. Så igen er kortene faktisk gratis. Igen har vi fået nogle gratis kort. Altså, hvad sker der også for, at det er large?
på det hele. Det er faktisk nice nok. Det var det ikke dem, vi fik. Nej. Den er fed, den her. Prøv at se. Så er der bare lige sådan en Charizard der. Hvad der står på den? Der står Train. Og så står der står der Kloak. Train Clock. Jeg ved ikke, hvad der står. Der står Train Battle Repeat. Jamen det der. Glorak. Rock. Det er i hvert fald en t-shirt. Og den sagde vi 70, så hvad er det vi? Så er vi oppe på... Er vi ikke over 400? 410. Ja. Så 410 for Og så er der 250 kort. kroner. Så er der gratis kort igen. Er der nogen puls her? Eller er det bare kedelige kort? Kedelige tyske kort. Kedelige tyske kort. Jeg ved ikke, hvad de hedder, de forskellige kort her. Pokémon kort. Jeg tror altså ikke, der er nogen puls overhovedet. Er der overhovedet mulighed for at få puls i dem her? Altså, jeg har set nogen, der har fået det. Okay, Det var et to mænd. det er sygt nok. Men altså, det er cool nok. Det er nogle ældre kort, faktisk. Så gratis Pokémon kort, og så for 300... Nej, hvad var det? 410 kroner. Ja. Hvad sker der lige for, at 410? det faktisk godt kunne betale sig det der? Det er sygt. Altså, selvfølgelig er du ikke... Det er ikke sikkert, at du ville have haft den her. Nej, Så men jeg vil gerne have den der. vil du godt? Ja. Du må gerne få den. Det er så cool. Jeg har sådan en kæmpe Pikachu derhjemme. Sådan, den har størrelse, tror jeg. Jeg har stadig ikke forstået Pokémon. Smid et like, hvis vi skal sætte Ronny ind i Pokémon. Så gør vi det. Ikke smid like, så. Smid et like. Så har jeg simpelthen været inde på Geeked og fået åbnet noget Pokémon, og det var egentlig meget nice. Jeg har fået en del af det med hjem. Jeg valgte ikke at tage det hele med hjem, fordi der var meget af det, jeg ikke rigtig kunne bruge til noget. Men jeg har taget noget af det med, og det var rimelig cool. Og så havde jeg også lige, jeg tog også lige dem her med. Det er fordi, hashtag reklame, jeg har fået sådan et nyt skilt, som er et LED-skilt med spejl i. Og det ser her cool ud, når det lyser op. Så det skulle jeg lige have med hjem. Det var jeg lige nødt til. Men anyways, jeg tænker ikke, at vi er helt færdige nu. Fordi planen er nu, at det er blevet ret sent. Jeg har været derinde længe faktisk. Jeg har stået og snakket med Ronny. Det var mega hyggeligt. Men planen er nu, at jeg prøver at tage til BR. Se om de har noget derinde. Hvis de ikke har, så er det bare ærgerligt. Hvis de har noget, så kunne det være ret cool. Så jeg kører over til BR, ser om de har noget, kommer tilbage i bilen, og så ser vi lige, om jeg ikke har fået et eller andet med. Okay, de havde faktisk en god chat derinde, eller det vil sige, de havde nogle enkelte ting. Derinde der havde de altså den der Charizard, hvor man kan display kort oven i det der skulptur. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare, hvordan den ser ud, men jeg har åbnet det før på kanalen, så jeg synes, den var lidt kedelig. De har ikke rigtig nogen enkelt kort, og derfor var jeg nødt til at gå lidt amok, så... Ja, jeg købte en hel boosterbox, og det var seriøst ikke meningen, fordi jeg håbede, der var noget mere unikt. Og Journey Together har jeg åbnet masser af. Men hey, vi er nødt til at få åbnet et eller andet på videoen, for ellers bliver det ikke spændende. Så nu tog jeg den der boosterbox. Nu har jeg trods alt fået noget af det af Geeked. Det skal jeg nok også lige sige hashtag reklame for, fordi Ronny han tilbød simpelthen, at vi bare kunne åbne det, og så fik jeg bare noget af det med. Det har jeg ikke betalt for. Så tak for det, Ronny. Det sætter jeg pris på. Men i hvert fald, så tænker jeg, at jeg skal til at hjem af og have åbnet den der Journey Together boosterbox. Jeg glæder mig til at se, hvad der er i den. Det kan være, at vi får chase-kortet. Jeg har det allerede i forvejen, men det kunne være fedt lige at få en, der er lidt bedre centreret, så jeg kan få den graded. Det ville være cool. Altså, jeg ved ikke rigtigt. Det var så talt dumt. Det er lige 1700 kroner der. Ja, nå, lad os komme hjem. Så er jeg simpelthen hjemme igen. Og det betyder altså også nu, at der skal åbnes kort. Jeg tænker næsten bare, at jeg sætter mig der, hvor vi lige har åbnet de andre kort tidligere i videoen her. Der er jo ikke rigtig sket så meget. Jeg ved ikke, om det er alle kortene, vi kommer til at åbne. Det tror jeg ikke, det bliver, fordi det er ret meget at åbne en hel boosterbox. Og 1700 kroner, det er mange penge, hvis jeg skal gøre det hver gang i videoer. Hvor meget skal vi sige? Der er 36 i en boosterbox, ikke? Så hvis vi tager 12 pakker, det tænker jeg er meget fair. Jeg snupper 12 pakker, og så pakker jeg dem alle sammen ud samtidig. Og så pakker jeg kameraet ned, og så kan I se mig åbne dem alle sammen. Det er det, jeg tænker, vi gør. Det er altså også ved at være lidt tid siden, at jeg har åbnet kort. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt at sige, i og med, at jeg åbner kort hele tiden på kanalen. Men det, man skal tænke på, det er, at der går lidt tid mellem hver video. Ja, nogle gange optager jeg forud. Nogle gange er der flere videoer på en uge. Der er 3 pakker her. 3 pakker her. Bum. 3 pakker her. Og sidst men ikke mindst, 3 pakker der. Bum. Der er simpelthen 12 pakker. Resten efterlader jeg altså lige her på bordet, så jeg kan bruge det på et andet tidspunkt. Jeg tænker egentlig bare lige at få åbnet dem alle sammen op. By the way, prøv lige at overveje den her, jeg har købt. Så hvis vi skal klippe kort over på et tidspunkt, så er det ikke svært, når man bare lige... Okay, det er også dumt. Det er mega dumt. Men det er jo rigtigt det, jeg havde tænkt mig. Jeg tænker, hvis I gerne vil se flere shorts-videoer, hvor jeg klipper kort over, som er mega dumt, by the way, det skal man ikke gøre, så gør vi det. Og så nu har jeg en grensaks til det. Det er lidt mere ekstremt. Okay, jeg tænker faktisk bare at lægge dem i en stak her. Bare I må gerne skrive noget i kommentarfeltet. Hvad synes I om den her lille vlogging-stil? Jeg ved ikke, om man kan kalde det direkte vlog, men jeg føler lidt, der er noget vlogging over det. Det er lidt mere behind the scenes, i stedet for at man bare kun dukker op, åbner kort, og så er det det. Jeg føler lidt, det her det er lidt mere hygge-viben. Er det ikke det? Sådan der. Bum. Kæmpe stak med kort lige her. Prøv at overveje det her. Alt det her, det skal jeg jo pakke nu. Så jeg vender lige kameraet om og peger lidt nedad, og så kan I lige få lov til at se mig åbne dem. Oh my god, der er mange kort jo. Altså, det er sindssygt det her.
Nå, vi kører bare igennem. Og så er det også ret vild kvalitet på kameraet nu, fordi jeg bruger de store main-kamera til kortene. Det er lidt sindssygt. Scroll it, og intet pull i den første. Det er fint nok. Prøv at vi har også 12 pakker, vi skal igennem, så det er fint nok, der ikke kommer pull i alle. Oh my god, jeg kan slet ikke se noget, det er fordi, jeg sidder kun og kigger på skærmen på kameraet. Det er et ret stort kamera at sidde og filme med. Snorlax, intet pull simpelthen. Okay, det er vildt. Nu tog jeg 2 kort væk. Det er lige meget, det er kun common kortene. Der var et pull. Væltet. Det er så svært at holde på dem, når man åbner så mange på en gang. Sindssygt nok, vi får en Salamence EX. Den skal selvfølgelig slives, men det er et første pull. Så har vi simpelthen Basic Energy. Min arm begynder at krampe allerede af at holde det her. Det er helt vildt. Synes, det kan ikke anbefales at åbne så mange kort på en gang, men jeg gør det hver gang. Carablast, vi har Excelgor, Lily's Pearl, Greedent, Volcarona ting. Og Alcremie EX, endnu et pull. Lækkert. Oh my god, min arm gør så ondt af det her. Der! Wooloo! Okay, den er sød. Den er virkelig, virkelig sød. Nice kort lige at få. Sindssygt. Godt pull lige der. Kan vi lige få et pull mere? Det kunne altså være fedt lige at få Top Chase-kortet. Som altså bare er Lily's Clefairy EX. Det ville være fedt, men den kommer ikke i den der pakke i hvert fald. Vi kører næste pakke. Ja tak, Brock Scouting. Lækkert kort. Endnu et pull. Det er altså godt det her. Kan vi lige få et pull mere? Sprigatito. Electrode. Okay, og ikke noget pull i den der pakke. Hey, der skal heller ikke være pull i alle pakkerne. Det vil også være snyd. Eller det vil være lidt unfair måske i forhold til, at der er mange andre, der ikke får. Ej, kom nu. Enscastet, Oinkologne. Og der en Blaziken EX. Lækkert kort. Sindssygt nok, jeg bare fortsætter med pulsen her. Kan vi lige få et pull mere? Det har ikke været de bedste puls, men det har heller ikke været det værste. Okay, den slutter simpelthen der. Så har vi simpelthen en kæmpe stak med kort her. Altså seriøst, det værste er, at jeg får dem ikke engang sorteret. Altså jeg er så dårlig til at huske at sortere de her kort. Det en eller anden dag, så kommer jeg til at skulle sidde herinde i 15 timer eller sådan noget. Bare køre kort igennem og sidde og sortere dem. Fordi jeg vil jo egentlig gerne have dem sorteret. Jeg plejer at sortere hollows fra. Bare fordi, så har jeg dem for sig. Men det er lidt stoppet på for tiden, fordi der kommer for mange kort. Jeg får for meget bulk. Sådan der. Så var der simpelthen masser af kort. Ja tak, det er bare bulk. Hold da op, der er meget herinde affald. Jeg burde virkelig få det ordnet snart. Nå ja, så er der jo alle de ting hernede. Det er meget nice. Der er Pikachu-kasketten. Og hvad tog jeg mere med hjem? Jo, jeg tog de der Pokeballs, som er sådan uofficielt Lego-agtige. Det er ret cool. Det betænker jeg skal hen og stå inde i skabet dernede. Lige der ved de andre balls. Det er ret cool. Og så var der de der figurer, jeg tog med hjem. Der kan jeg få 2 af dem ind der. Det kunne være ret hyggeligt. Og en Pokémon-kasket. Den er sej. Og så er der mit seje skilt. I hvert fald så føler jeg, at det her har været en ret hyggelig dag. Det må I skrive i kommentarfeltet, om I også synes. Jeg føler virkelig, at der har været en del content. Vi har været lidt rundt omkring. Det har været både dårligt og godt. Man kan sige, at jeg har været over i Kids Cool Shop, der havde de intet Pokémon overhovedet. Men til gengæld fik vi lov til at åbne mystery boxes, og det var sejt. Det var virkelig cool. Hvis I by the way gerne vil se flere mystery boxes, så tror jeg måske snart, der kommer en mystery box video på kanalen. Det kunne være mega cool i hvert fald, og jeg har noget planlagt. Jeg har noget ret fedt planlagt. Jeg har faktisk flere videoer planlagt lige nu. Der er mange videoer. I skal glæde jer i hvert fald. Men med det sagt, smid et like på videoen, hvis I gerne vil se flere vlogs, og ellers så er der ikke så meget at sige ind, hvis I spiller disse videoer alle sammen. Hej!